Frederiksberg. Altså, så kom jeg med i den store juleplagedyst, ikke også? Fordi jeg har altså været mesterplager i 5 år i træk, ikke? Altså, i stedet for at skrive ønskelister, ikke også? Som man nu plejer, ikke også? Så skal man bare sådan plage helt vildt meget. Det er ligesom det nye sort, ikke også? Altså, hvis du vil have noget, så skal du bare plage dig til det, og du skal bare blive ved, ikke også? Så skal du nok få det, og så er det lige meget, hvad du vil have. Om det er nu en kæreste, eller en diamantring, eller et hus på Strandvejen. Det er bare fuldstændig lige meget. Så skal du bare blive ved med at plage, så får du det. Ligesom mig. Og den her. Og så den der med en masse glimmer derinde i vinduet. Den her, den vil jeg også gerne have. Og den er rigtig, rigtig fin, ikke også? Og den her, den vil jeg også gerne have. Som den koster kun 25.000 kroner. Altså, det vil jeg bare så gerne have. Altså, bare plade alle folk om den der kniv. Fordi jeg må have den der kniv, fordi den er bare mega stor. Og det er bare mega smart, den er helt vildt stor. Fordi den størrelse, den kommer an på rigtig, rigtig meget. Og det passer slet ikke det, som folk siger. Men de siger, at det ikke er størrelse, den kommer an på, fordi det gør det. Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.